Hold da, nu høj. Ja, velkommen alle sammen. Det er simpelthen så sjovt at se så mange mennesker, man pludselig kender her i Hedegaards Festsal. Der er ikke ret mange, vi sådan set ikke kender, men hvor er det fint, at der kunne komme så mange. Måske. Nu bliver det... Nej, den er god nok. Men især velkommen til Bent og Dorte. Det er jo på grund af dem og deres bog, vi er her i dag. Det har været meget, meget spændende. Jeg har fulgt Dorte, vi har fulgt Dorte, hvis hun har travlt med bogen. På sidelinjen har vi fulgt det, fordi at hun jo har lavet interviews med Werner, og der var også nogle billeder, som de har udvekslet. Og jeg må sige, at vi er imponeret over den måde, Bent og Dorte har arbejdet med den bog på. Det er simpelthen bare så flot et stykke arbejde, der er kommet ud af det. Og der, efter hvad jeg kan se, så er der altså ikke noget, der er overladt til tilfældigheder. Alting, det bliver gennemarbejdet. Og det er et fint resultat, der ligger. Jeg kunne så også se, at folk er bange for, at vi ikke når at få en bog. Meningen var, at vi lige kunne sælge til dem, der ikke kunne få kaffe, kan nå at få kaffe. Men så var der straks nogen, der var bange for, at bogen blev udsolgt, inden de nåede at få den. Ja, det kan i hvert fald godt være stolt af det der. Nu er meningen så, at det er nok specielt Dorte, der vil fortælle noget om sin bog. Eller om deres bog. Ja, det er altså, fordi jeg har mest fuldt Dorte, men de har arbejdet meget tæt sammen på den. Men Dorte vil fortælle om den. Men allerførst, så er det meningen, at vi skal synge en sang. Og når Dorte har fortalt, så er der også mulighed for at stille spørgsmål. Og så er det så også meningen, at vi skal have kaffe og kage. Og undervejs, så er der selvfølgelig mulighed for at stille spørgsmål. Så skal vi ikke lige synge sangen? Vi skal synge En lærte lette. Og nummer 115. Og jeg har en god ven, som har lov at synge for, fordi jeg er altid lidt bange for at starte forkert. Så Werner Blom, vil du komme og synge for på den? Werner Blom, han er fra Håb. Jeg har en samling fra licens. Sådan er det. Jeg tror, der skal være lidt fra lidt godt. Nu prøver vi at synge den gamle sang fra 1945 af Mads Nielsen, En lærte lette, og den har jeg i hvert fald noget med besættelsen, men især befrielsen at gøre. En lærke lette og tusind fulde, og snart var luften i denne sang. Tusind tårne tog til at tone, så landet fyldes af klokkers klang. Og byer blomstrede i rødt og hvidt, og det var for Danmark fri. Ja, Danmark fri. Det var en morgen som tusind andre, og en morgen i 1000 år. Da Danmark åbnet med klare øjne til glædestimer og frimandskår. Og landet lyste fra sund til klit, og det var for Danmark fri. Ja, Danmark fri. I minde stille de tapre lyde, hvis navne lever i Danmarks navn. Og takken søger til dem, der sejler, og dem, der sidder med tunge savn. Guds røste dem, der har lidt og slidt, til det blev for Danmark fri. Hvor Danmark fri. Men
Men du som syder de solgte striger og løser fange af bold og bånd. Der flyver hjerterne stærk i øen, hvor skæbne er i din stærke hånd. Nu er det forår og Danmark fri, velsigne herrer fra sund til krig, fra sund til krig. Skal vi ikke lige skåle også? Så er det meningen, at du prøver at fortælle noget om den gående. Så du får lige mikrofonen derovre. Nu ser du, du får til det. Det kan aldrig gå værd, vi kan Ja, men så står jeg her med vores bog. Det har været ufatteligt spændende. Det startede egentlig for et godt stykke tid siden med, at jeg satte en annonce i Lyngtoppen herude, at jeg godt vil vide lidt om 2. verdenskrig, sådan bare for sjov. Og så endte det med, at Werner han kom ind til mig, Werner Thomsen, og så sagde han til mig, jeg har lige skrevet det her lige et øjeblik, jeg skal lige om på den rigtige side. Ja, du skal have lidt højere. Der. Det første Werner han fortalte mig, det var, at han havde et arbejde ved at køre ud med nogle regninger for en virksomhed. Og en dag, der skulle han aflevere en regning nede ved autohandler Rudolf Andersen, nede på hjørnet af Stormgade og Hovedstade. Det var også et firma, der handlede med tyskerne. Og da han kom med regningen, der var kontorpersonale lige ved at pakke en helt ny Olivetti støvmaskine ud. Så Werner han afleverede regningen, og så smuttede han igen. Men samme aften, så brød han ind på kontoret og stjal den støvmaskine. Fordi den skulle Karen Kovgaard bruge. Og den fik hun også, men så efterfølgende, så fik Werner en ny ven, der hed Carlo. Og så et stykke tid efter, så kom de til at snakke om, hvad de havde lavet sådan af små gale streger under krigen. Og Werner, han fortalte så Carlo, at han havde stjålet den der støvmaskine. Og så siger Carlo, ja, det er fandme noget lort, den her sidder de stjælt for i 8 dage. De troede, jeg havde taget den, fordi jeg bor over på første sag derovre, så jeg kunne kigge ind på kontoret, så det kunne kun være mig. Så det var godt, de var noget af de gode venner inden da. Det må jeg ærligt indrømme. Og så for et stykke tid siden, så var min datter og mig, vi var over i genbrug. Og derovre i genbrug, der lå der en bog. Den hed Rapport fra en stjålen støvmaskine. Og den var jeg nødt til at købe, og den starter meget godt. Fordi der står, den ser ud til at være i orden, støvmaskinen, den er helt ny. Jeg har stjålet den. Det er mærkeligt at skrive på maskinen igen. Det føles anderledes. Men den virker. Jeg stjæler også et par pakker papir. Jeg ved ikke, om Werner også stjæler papir. Men hvis han gider at komme herop, så må han meget gerne få min bog. Werner, hvor er du henne? Kom herop. Her, pas godt på den, jeg har givet en helt krone for. Tak skal du have. Jeg har ikke fået læst. Ja. Så fortæl mig, hvad der står i, når du bliver færdig med den. Bortset fra det, så er det altså lidt utroligt at stå her nu med bogen. Fordi en måned før vi havde en aftale på trykkeriet, der gik min PC ned. Jeg sagde nok nogle ord, min mor ikke har lært mig, og jeg tør ikke at gentage den, for hun er her også. Så, men det lød pænt, det jeg sagde. Jeg havde sendt den til nogle venner, der skulle læse korrektur på den, og de sendte den retur til mig i små, bitte bidder, som jeg så fik samlet igen delvis. Der er fejl i den, og en af de fejl, der er her, det er, at der står et eller andet sted, at om på den anden side, der kan I finde opråbet fra den 9. april. Det skal I tro på, for det kan I ikke. Uanset hvor mange gange læser den, så finder I ikke opråbet fra den 9. april, for det står der ikke. Men hvis I gerne vil have det, så kan I få en kopi af mig. Der er en anden ting, jeg glemte.
Det her, det er en turbobog. Den starter på side 1. Der er ikke noget med nogen tomme sider først. Fordi dem har også sendt. De var ikke sendt til korrektur, de tomme sider, så de er her heller ikke. Så det er en af de få bøger, der starter med begyndelsen. Bogen, den koster 125, hvis det var det, du spurgte om. Jeg vil lige læse et lille stykke om den dag. Arne, bogen handler mest om Arne, men den dag, de to Arne nede på Skrydstrup Lufthavn, eller flyveplads hedder det nok kun. Arne Thomsen, ude fra Skovkanten, han var sendt til Haderslev, fordi han skulle væk fra Esbjerg. Det var lidt for farligt at være hjemme. Så han var havnet i Haderslev og blev altså fanget nede på Skrydstrup. Og så står der her, at den eneste grund til, at han overlevede selv til fangetagelsen, det var, at kommandanten nede på Skrydstrup, han var lidt bange for Gestapo, de havde forlangt, at de kunne få alle sabotører udleveret, fordi de skulle under forhør. Men Arne har så været utrolig heldig, at kommandanten var så heldig, fordi vi har for nylig været på Skrydstrup. Og der står en mindesten over 4 sabotører, som blev skudt ved til fangetagelsen, da de blev fanget nede ved Skrydstrup. Og de blev også begravet på Skrydstrup flyveplads. Så der var Arne selv i første omgang, selvom det lyder ikke, som om han var så heldig. Fordi der står her, kl. 11 næste formiddag kom 5 Gestapo-folk fra Kolding for at forhøre mig. Den ene af dem, Hans Christian Christensen, var dansker. Han var den værste. Inden de overhovedet stillede det første spørgsmål, begyndte de 5 Gestapo-folk at pine Arne. Han skulle vide, hvad der ventede ham, hvis han valgte at tie stille. Cortex-tråde er en slags tynde ledninger, som man bruger til at forbinde bomber med, når man vil sprænge disse i serier. Disse Cortex-tråde er tynde og meget skarpe. Af disse tråde snodede Gestapo-mændene en pisk, og efter den indledende gang pisk gik forhøret i gang. Hvad hedder du? Spurgte den danske Gestapo-mand. Kjeld Jansen, svarede Arne, og prøvede at se overbevisende ud. I næste sekund hørte han den skarpe, vislende lyd, inden pisken ramte ham over ryggen. Igen blev han fundet frem over bordet. Pisken ramte ham en gang til, og trak endnu en blodig streg hen under hans ryg. I næste øjeblik blev han med håret hævet op, og hans baghoved blev kastet ind mod en væg. Hvad hedder du? Det var den danske mand, der spurgte igen. Kjeld Jansen, svarede Arne. Svirp. Pisken ramte igen, og den skærende svine smerte jo en ny rystelse gennem den unge modstandsmand. Nu begyndte slagene at havle ned over ham i byer, og da der endelig blev en pause, begyndte en tysk Gestapo-mand afhøringen. Hvad stikker du? Skreg han. Kjeld Jansen. De næste 3 timer skiftedes de 5 Gestapo-folk med at maltraktere Arne med pisken. Og til sidst var hans hud så forslået, at den hang i laser på kroppen, og blodet flød langsomt ned af ham. Han fik mange tæsk. Han var i Gestapos klør rigtig længe. Han kom til Staldgården i Kolding og fik lidt flere tæsk. Og mens han sad, eller da han ankom til Staldgården, der kom han ind i en celle. Inde i cellen, der mødte han Hans Silas Nielsen, som han kendte her fra Esbjerg. Silas han fik et chok, da han så ham, fordi aftalen i Esbjerg var, at når nogen blev taget, så skulle de holde stand i 12 timer, og så skulle de angive den, som de troede var i Sverige. Aftalen var, at Arne skulle tage til Sverige, ikke til Haderslev. Så alle i Esbjerg troede, han var i Varde eller i Sverige. Så da de så hinanden i cellen, der startede Silas med at sige, nej, ikke dig. Jeg har fortalt Gestapo alt, og jeg har givet dig skylden for alt. Simpelthen alt. Og de ved, hvad du hedder, de ved, hvor du bor, og de ved alt. Få dage efter, så blev Silas flyttet til Vestre Fængsel og blev henrettet i Ryvangen.
Og der gik heller ikke lang tid, så måtte Arne samme tur mod Vestre Fængsel med besked om, at der var en dødsdom over ham. Heldigvis så nåede de frem til den 4. maj 45 og befrielsesbudskabet, og derfor slap Arne. Han skulle have været henrettet den 5. maj om morgenen, men det slap han gudskelov for, så han klarede jo da i hvert fald nogle år efter det. Han døde i 2002. Arne han nåede at få 4 børn. Først så fik han 2 piger, og i min bog der har jeg faktisk kommet til at skrive lidt forkert, fordi han mistede kontakten med de piger. Hans nerver de var ikke så gode, og måden jeg har fået beskrevet i bogen på, det lyder lidt som om det godt kunne være pigernes skyld, at han mistede kontakten med dem. Det var det ikke. Det var simpelthen Arnes sygdom, som var påvirkninger efter krigen, der gjorde, at han blev for meget. Han kunne ringe 10, 12, 14 gange på samme dag og sige ingenting. Og til sidst så opgav de der piger forbindelsen med ham. Og det kan man godt forstå, men sådan har jeg desværre ikke fået beskrevet i bogen, og det er jeg lidt ked af, men jeg tror nok pigerne er her, jeg håber de tilgiver det, jeg siger. Så udover det vil jeg egentlig ikke sige ret meget, og jeg synes bare, hvis I har noget at spørge om, så skal I spørge. Grunden til, at det er mig, der står her, og ikke Ben, det er Ben, han går på skole i Frederikshavn lige nu, og han kan kun tænke på køleteknik og mærkelige motorer, så ham kan man ikke regne med. Men hvis I spørger noget, så skal I bare spørge. Kommer der en bog mere fra jer? Det kunne godt være. Jeg har lige fået en blok og 4 blyanter og væskeheder, så nu kan jeg i hvert fald komme i gang. Så muligheden er der. Og vi har en lille plan om, hvad den skal handle om, men det må vi se til den, til det bliver samme genre. Werner? Jeg tænker på forhøret. Deltog Arne som vidne i retsopgøret? Jeg har ikke kunne finde det, eller jeg har ikke haft tid til at gå på arkivet og kigge efter, om han var der, men der ligger i hvert fald en eller anden avisartikel, hvor han har noteret i forbindelse med ham der, Hans Christian Christensen, at han blev heldigvis henrettet efter krigen. Men jeg ved ikke, om han deltog i retsop eller i forhør. Jeg har egentlig en idé om, at der ligger et eller andet om, at han var i Kolding til noget et eller andet, men jeg er ikke sikker. Ja? Du sagde jo en, der hed Christensen. Jeg fik ikke rigtig fat i, hvad mere. Jeg tror, han hed Hans Peter Christensen. Og så siger du, at han blev heldigvis henrettet efter krigen. Hvad havde han gjort? Var han stikker? Nej, altså han hjalp jo Gestapo blandt andet med at kryle Arne der, og en hel del andre danskere, og han var en temmelig hård banan. Han var en af de 46. Ja, han var en af de 46, der blev henrettet efter krigen i retsopgøret. Var det, hvad I ville spørge om? Det var da billigt slukken. Jeg har en lille historie, som jeg må fortælle. Det må gerne, vil du komme her, så vi kan høre det? Ja. Det kan godt være, at jeg lige skal drikke nogle gange med. Ja, men jeg har lidt med min mund. Den er lidt dum, den her, men den lidt hen, så virker det nogle gange. Nu skal I sige, hvis I skal høre mig alle sammen, okay? Jeg kommer, min søster og jeg vi kommer fra Skovkanten nummer 13. Og jeg var 11 år, da krigen holdt op. Men der var så en periode, hvor der kom nogle tyske officerer over til, jeg kan ikke så godt kigge på det. Der kom nogle tyske officerer over til min mor og far, og vi var 7 børn. Hernede. Ja, og vi var 7 børn. Den er fandme dum. Den er der lukket. Prøv nu. Ja. Den er lukket, ikke også? Nej, det er ikke. Den er der nogle gange. Prøv igen. Vi var 7 børn, kan I høre det? Nogle gange prøv lige at komme. 1, 2, 3, 4. Vi var 7 børn, og der kom det så nogle tyske officerer hen og sagde at, til min far og mor, om de havde nogle pistoler, maskinpistoler, krutter og alt det der, som de havde i nummer 1. Det lå gemt dernede, og min far han gemte det i skorstenen. Og
Foran, der var der noget slik, kan jeg huske, de tog det der, de besked på det måtte det ikke. Der var jo sådan noget forskelligt krudt derinde. Nu er den væk igen, ikke? Den er mærkelig, den der. Den er væk igen, ikke? Du må hellere blive her. Det kom til Man skal holde den der lille. Og så kom de her og pegede på min far og mor, så sagde de til de 3 store, I skal lægge den ind på gulvet, og de 4 små, der var 3 år, men vores 2 var børn, og vi er født inden for 10 år. Og så siger du, de 4 små skal op på sofaen side, og vi skal ligge på gulvet, så pegede de på os, indtil de har gennemsøgt hele vores hus. Og vi vidste godt lidt om historien, der var noget i skorstenen, vi sagde ingenting. Og vi blev så liggende på gulvet, indtil de var gået igen. Og der har vi fået lige her Malene Thomsen og undersøgt hele huset. I dag ved jeg ikke, om de fandt noget dernede, de fandt noget med min far. Og så kom fru Thomsen op nogle timer efter og spurgte om, at hun havde hørt, at de var inde med mor og far, om alt var godt, om de havde gjort os noget, og det havde de så ikke. Men der var en dame overfor, der kom sammen med nogle tyske officerer, det var det, der havde vendt os. Men det gik jo godt dengang. Var der flere, der ville sige noget? Det var der ikke. Det var da dejligt. Hvis ikke vi alle sammen vi skulle rejse os op, så give Dorte og Bette en ordentlig knapsalve for det arbejde, vi har lavet.